Hej. I dag har vi haft bestyrelsesmøde i Kasbergårds bestyrelse, årets allerførste bestyrelsesmøde. Bestyrelsesmødet indeholdte en masse forskellige ting, men blandt andet var der årsregnskabet for 2022. Det så rigtig fint ud, gode tal, et lille overskud, og vi i bestyrelsen kunne godkende det. Der var også revisortilsyn, og på Kasbergårds regnskab har der været, og der var ingen bemærkninger. Så det var rigtig rart. Bestyrelsen har fået et nyt medlem, udpeget fra DDI. Det var Jesper Hordell, der er blevet det nye medlem. Og så håber vi også snart, at det lykkes at få et nyt medlem fra Høreforeningen. Der har jo været energikrise, og det har der også været på Kasbergård sidste år. Brugte vi mange tanker på, hvordan elforbruget ville være på Kasbergård. Priserne steg sidste sommer, og alle fik at vide, at de skulle spare, og lysene skulle slukkes. Man skulle huske at gøre, hvad man kunne. Saunaen har været lukket ned på stedet. Der er blevet gjort flere tiltag, og det viser sig faktisk, at forbruget ikke har været så voldsomt. Også fordi, at der er solcellerne på Kasbergård, der har været en fordel. Så vi kom godt igennem året, heldigvis. Og så er det jo, at Kasbergård, de har deres 50 års jubilæum. Meget spændende. Endnu mere omkring programmet får jeg at vide senere, men I kan godt glæde jer, det bliver et spændende program. Og jeg håber, at alle kan komme.